altid vide, men jeg tror det faktisk rigtig roligt. Jeg er meget enkelt i at Hvad? Nå, du skal bare se bad med det. Jeg ved ikke så meget om tøj, men det var meget godt. Nå, man kan ikke Det er hårdt, det er skæg. så skal du bortset fra, at du har en fuldstændig på, men det er heldigvis ikke skal ordne. Kunne du virkelig godt lide min sang, Simon? Du var rigtig god, du overraskede mig. Det forstår jeg ikke. Okay, Kan du det? det? Jeg kan. Tøj, der er ikke så særlig godt ud. Men så lukkede jeg bare øjnene Se, Louise. for at synge. Og så gjorde jeg bare. Det bemærkede jeg faktisk. Men din næste opgave er så at lade helt... Stop, flyt dig. Nu får du min numse. Ad. Det er så ulækkert. Bedste coach. Du er faktisk den eneste, jeg har haft, men du er stadigvæk klart den bedste. Hvornår fortsætter vi med timerne? Jo, vil du fortsætte? Ja. Jeg troede faktisk bare, det var til åben scene. Jamen, hvorfor stoppe nu? Det er det bedste tidspunkt. I den her uge, der kan jeg mandag negle, tirsdag spag, onsdag besøg, og det er lidt svært. Hvordan er din uge? Det er også lidt svært for mig, men vi kan se på. Okay. Sæt på mig. Skid. Tak. Vi kaster. Ved du flytte dig, tak? Hej, hej. Jeg gav hende et par gode råd, og jeg tror, det virkede. Gjorde det ikke? Jo, det tror jeg. Hun synger godt. Så på hende. Ja, hun synger smukt. Hør nu, hvad sker der i huset? Jeg kan ikke blive ved sådan her. Jeg ved, Simon. Jeg ville ønske, at åben scene havde varet længere tid. Ja, det havde været godt. Men vi skal finde en løsning nu. Batuzuno, Zare, Susukondo, Omando Sobando do. Then you see Vinti so. Jeg kommer aldrig til at Jeg kan bare ikke blive boende i huset, forstår du? Men vi kommer til at blive dagligt, Luna. Jeg har lige godt der, og jeg vil ikke have dine forældre får problemer. Heller ikke dig. Og Amber får ikke lov til at smide dig ud af konkurrencen. Nej, du behøver ikke gøre noget. Jeg ordner det her. Det kommer til at gå godt. Du skal ikke bekymre dig, okay? Det er som to hænder, så tæt men uden at strejfe hinanden. Følger du en anden vej, gør du krydsestenen. Hashtag lad os skifte sammen. Åben scene var helt genial. Du var fantastisk. Jeg følte en helt vildt stærk forbindelse mellem os, da du sang. Og hvorfor tog du noget op, som var så trist? Noget trist? Hvad er det lige præcis, du mener? Det er hele generelt. Godt. Jeg skal sige dig noget helt ærligt. Jeg slog noget trist op, fordi jeg er en følsom person, men det ved du. Følsomme personer slår ikke kun triste ting op. Nej, men jeg er mere følsom end de fleste følsomme mennesker. Jeg ser noget trist i alt. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg skrev det, jeg gjorde, men jeg så sikkert en killing græde, og så fik jeg det dårligt. Hør, Delphi, dit opslag handler om kærlighed, ikke en grædende killing. Når kærligheden får en anden lyd, er det lige meget, meget man prøver. Man kan ikke synge den samme sang. Ja, nu ved jeg, hvorfor jeg skrev det, jeg skrev. Hvorfor? Fordi jeg ville skrive om kærlighed. Kærlighed generelt, forstår du det? Der er så mange ting, der lider på grund af kærlighed. Det gør mig trist. Du ødelægger min video dog. Vi var vilde, og så gik det over, bare roligt. Noget andet, jeg heller ikke forstår. Hvordan kunne du slå noget op på det tidspunkt? Vi stod jo og sang. Opslaget er slået op på et tidspunkt, da vi stod op på scenen, Delphi. Det forstår jeg ikke. Altså, jeg programmerede min konto til det. Jeg ville slå det op til åben scene, men jeg skrev det faktisk før. Jeg snakkede noget andet. Jeg troede, du var spontan. At du skrev ting i det øjeblik, du følte det. Gør du ikke? Jeg er meget spontan. Du ødelægger. Du ser mig mærkeligt ud. Du er 6'7". I'm talking 6'7". She was a 6'9". Hvad du synes? I want to get out of my 6'7". Måske er du bange for, at vi kan skændes, hvis vi synger sammen. Eller? Ja, det er rigtigt. Jeg blev lidt nervøs. Det er rigtigt, du kender mig så godt. Jeg vidste det. Hvorfor sagde du det ikke? Du må nok blive lidt bange og glæde dig. Vi skal synge rigtig godt sammen og lave en god duo. Vi skal bare tage os sammen og tage udfordringen op. Eller var opslaget en indirekte måde at sige det? Batuzuno, Zare, Susukondo, Omando Sobando. Det lover jeg dig at gøre. Og virkelig prøve på. Det var sjovt at lave noget anderledes, ikke? Jeg tror man egentlig, at drengene skulle lide. Du fik en virkelig god idé, som jeg endda tror forenede. Helt sikkert. Her
nej, det er ikke åbent scene. Jeg mener, om du har planer